dem finske boligselskabet Samlede IF dat deres vartlister, sammen nu kan få adgang til over 21. Almene leje boliger over dit meste aftfin via boligportalen boligøren.tils tor frustration for en række lejere har sammenlægningen dog med ført et drastisk faldbar vartlist ende. Dit erbade blevet letter u billigere et skrive sit par vartliste til en almen bolig parfin, siden 5. Finske boligselskaber IF dat valgte et sammenlege deres vartlister. Letter, fordi man nu kun behøver et skrive sit op et sted for et far adgang til vartlisterne til omkring 21. Almene boliger par hele fin punkt billigere. Fordi at man nu kan nøjes med et betal et ærligt gebyr per 100 kroner i stedet for et skalle betal til flere forskellige boligselskaber. For en lang række medlemmer af de forskellige boligselskaber har opstarten af dem fælles finske boligportal, Boligøen, dog først ufremmest feret en frustrerende oplevelse, for flere hundrede andre medlemmer kommet før i køen til boliger, som de egne arne var kommet tættere på et kundeleje. An af dem, der start die Barge med an und ehrlich verlese, 50-jährige Anne Knusen erfahre Odense. Han war 20 a, da han meldete sieg ein die i Odense Andelsbolig Urening Uhöistrup bollig, men 30 a efter hans dottig langt erfahre drömen om et Reckerhus ila komaken. Vor anden gang han nu rüget flere hundrede platzer til barge par wartlisten. Vor gang det jo en strømme, der braser sammen. Vor mig det drømmen om et kommende til jorden uhef an lilhef, sieker Anne Knusen, der erste dag boer par anden sal i et leilighetskomplex par abigels 4 i Odense, der höre an der Bollig Organisationen Social Tbolig Bigari. Tilbage i 2013 war han Nummer 98 paar Wandlisten til et after eftertrag til der Reckehuse, men efter Fusionen af Odense Andelsbolig Forening Uhøistrup Bollig i Bollig Selskabet Civica rückhandet zum Nummer 298, vor die Handblef overheld af folk. Der Hefti wartet i end nu längere tid. U efter etableringen af Boligøren han nu sat end nu längere dealbage, sa han i skrivende stund Nummer 381 paar Listen til Boligerne ila komaken. Jeg søger